Jeg vil her vise, hvordan vi kan bruge Viris lommeregneren til at regne en opgave. Den, der er åben her, det er regnefeltet. Jeg vil lige starte med at skifte til tekstfelt. Så kan jeg skrive, at nu vil jeg regne opgave 1. Og så kan jeg lige klikke nedenunder igen, så kommer regnefeltet frem. Og så vil jeg prøve at regne ud, vælge inden for symboler. Hvad er den tredje rod af 8? Så trykker jeg Enter og får et resultat frem. Så kan jeg give mit dokument et navn. Hjemmeopgaver. Og jeg kan for eksempel kalde den første for opgave 1. Og så har jeg mulighed for at tilføje flere sider. Så kan jeg kalde den her for opgave 2 for eksempel. Hvis jeg så lige vil prøve at gemme den som PDF, så bliver det oversat. Og den her PDF har jeg jo så mulighed for at gemme på min computer. Gem som hjemmeopgave 1. Så har jeg gemt den på min computer og kan hente den frem.